Jeg skal forske i en proces, der hedder autofagi. Og autofagi er en central nedbrydningsproces, som foregår i alle vores celler. Så på en måde kan man opfatte autofagi som en slags renovationssystem i vores celler. Autofagi er vigtig, fordi den er nødvendig for cellens basale funktioner. For eksempel for, at celler kan vokse, for at de kan dele sig og udvikle sig og overleve. Og omvendt ved vi, at hvis autofagien ikke fungerer, så fungerer cellerne heller ikke ordentligt. Og så kan vi risikere at udvikle visse sygdomme, for eksempel kræft. Jeg har en hypotese om, at autofagien kan være med til at rydde op og sortere i cellens ribosomer. Og ribosomer, det er nogle centrale proteinfabrikker, der findes i alle vores celler. Det vil sige, at det er faktisk det sted, hvor cellens DNA eller vores arvemasse i sidste ende bliver oversat til de proteiner, som udfører cellens funktioner. Og jeg skal blandt andet også undersøge, om denne her oprydning af ribosomer kan have betydning for udviklingen af kræft. Vi ved, at mange af de materialer, der normalt nedbrydes ved hjælp af autofagi, kan genkendes, fordi de flager med et såkaldt spis mig-signal. Så et af formålene med min forskning går ud på at identificere de spis mig-signaler, der sidder på ribosomer, som så kan hjælpe os med at forstå, hvordan cellen kan skelne mellem forskellige typer af ribosomer, og dermed finde ud af, hvilke der skal beholdes og hvilke der skal nedbrydes. Det mere langsigtede mål i min forskning er at kunne udvide vores viden inden for det her felt, og dermed også bidrage til mulige nye behandlingsstrategier inden for kræftområdet. Der går jo nærmest ikke en dag i mit liv, uden at jeg ser mine børn lære nye ting. Og jeg synes virkelig, at det er en kæmpe gave som forsker, også at få lov at opdage nye ting. Jeg elsker at være nysgerrig og danne hypoteser, som forhåbentlig i sidste ende kan være med til at give os bedre viden omkring, hvordan vores celler egentlig fungerer, og hvad der går galt, når vi bliver syge. Og det giver det her forskningsprojekt mig virkelig mulighed for.